Det er bare mig. Flexer, når det chiller. Jeg flexer, når det chiller. Jeg vil bare lige sige tak til alle mulige mennesker. Tak til Alice for tøj. Tøj, der er for stort tydeligvis. Tak til Time Pictures, som laver videoen. Tak til Senior for produktionsskolen Cuba, som jeg har lånt noget tøj af også. Tak til min homie Martin, som jeg har lånt en stok af. The Pimp Stick. Forstår du? Flexer, når du chiller. Flexer, når du chiller. Tak til Random Good på gaden, fordi ham har jeg stjålet en cykel fra. Tak til alle dem, der mødte op til festscenen. Tak til familien Brandstrup. Fordi vi måtte låne deres lejlighed. Tak til min mor, fordi hun skrev på hotel, da vi skulle lave video. Tak til homeboy Lukas og Martin for at give mig et fucking knæ i nosserne. Hvor er jeg syg. Åh, hvor gjorde det bare. Gjorde det mad. Tak til Mauro, som har produceret nummer. Tak til mig, som har indspillet nummer selv. Tak til mig selv, som har rappet det. Tak til Kareem og Jan for Track Mansion, fordi vi fik lov til at låne deres studie. Og fordi Kareem gad at medvirke. En dejlig mand, Kareem. Nu kan vi, nu hvor vi er i gang, kan jeg lige så godt sige, at det her det er et nummer, som jeg først og fremmest lavede i Argentina i Buenos Aires, da jeg var på ferie og besøgte min familie. Så da jeg ikke rigtig gad at besøge dem længere. Eller, da jeg ikke gad at sidde på hotellet, eller vi har et hus dernede, men i Buenos Aires har vi ikke noget hus. Så gik jeg i studie med homeboy Mauro, som bor dernede. Og så lavede vi det der track, og så genindspillede jeg det hjemme i Danmark, fordi der er lidt bedre lyd. Det lyder bare bedre i Danmark. Og så sendte jeg sporene til ham, så jeg mixede det, og det lyder her fedt. Så jeg glæder mig til, at I kan høre det. Nummeret det kommer både til at blive lagt på iTunes, forhåbentlig, men også op til gratis download. Og så må I betale for det, hvis I har lyst, og hvis I ikke gider det, så kan I downloade det gratis. Og hvis der kommer for lang ventetid på nummeret, så lægger jeg et track ud i mellemtiden, som der hedder Gør Det, som jeg selv har produceret det. Og jeg lover, at jeg gør det på min egen måde. Og det bliver nice. Mangler jeg tak nogen der? Sig hej til Emil. Det er mine gode venner. De er væk. Hvis jeg har glemt at takke nogen, så meget undskyld. Jeg er stresset i dag. Lige tak til dem med det samme. Tak til jer. Alle sammen. Tak til jer, der ser det her. Det skal man jo sige, for sådan en dejlig kliché ting, ikke? Tak til mikrofonen for lidt bedre lyd. Og husk at gå ind og like Time Pictures på Facebook. Undskyld, prøv lige igen. Husk at like Time Pictures på Facebook. Det er os, som laver videoen. Ikke mig. Nej, ikke dig. Fuck dig, mand. Fuck dig. Time Pictures. I skal også like mig. Blandt andet Silas, der står derovre. Photoshoots, billeder, lige meget hvad fuck I skal have, der indebærer video eller stillbilleder, så er det ham der, okay? Præcis. Like Saks Photography på Facebook. Nemlig. Gør det, se hans billeder, det er insane. Tro mig. Tro mig, det er sandt. Sker der for reklamesøjlerne derovre, mand. Nå, nu hvor vi er i gang. Så like også lige mig, Honig, på Facebook, og så også gå ind og subscribe på min YouTube og alt det der. Også Time Pictures. Fuck dig! Nå, i hvert fald. Balsam-videoen er ude en eller anden dag. Lige pludselig. Så har den der. Lige pludselig. Så logger du på Facebook, ikke? Så står der 100 venner delte et link. Måske kun 3. Måske kun mig. Det kommer an på, hvor god folk synes, den er jo. Den er luksus! Love you.